Tak, Michelle, og tak for invitationen til at komme og tale om noget, som jeg synes er rigtig interessant. Jeg har altid sådan, når jeg skal holde et oplæg, når jeg er så privilegeret, at der er nogen, der vil lytte på det, så har jeg sådan en stor trang til at give det sådan en poetisk titel. Det er mit bibliotekarhjerte, der løber af med mig, og det har jeg ikke rigtig lykkes med i dag, synes jeg. Jeg har valgt at kalde indlægget med Lov skal land bygges, biblioteksloven fra et borgerperspektiv. Til gengæld er det meget rammende for det, jeg gerne vil snakke om, og for min egen holdning til sagen. Det ene der er, at lovgivningen er vigtig. Altså det er helt ekstremt rammesættende for vores muligheder på alle områder, men også i forhold til det vigtige arbejde, vi har med bibliotekerne. Og det andet er, at jeg synes, vi skal tage rigtig seriøst, at når vi laver biblioteker og når vi laver lovgivning på området, så er der en grund til det. Og den grund er i sidste ende de borgere, vi er der for i Danmark, og det samfund, vi er med til at understøtte. Så det er det, det handler om. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at vejre stemningen i salen, så jeg har taget sådan tre spørgsmål med omkring biblioteksloven. Nu siger jeg det bare lige, så får I lige 5 sekunder til at tænke over det. Det ene spørgsmål det er, om man har den holdning, at der skal en ny lov til. Det andet spørgsmål det er, om man synes, at den nuværende lov er lige skabet og rigtig god. Det sidste er, om man sådan er, man ikke rigtig har fundet, hvad man mener endnu, hvilket jo er helt fair. Så tag lige 5 sekunder, det er jo et lille spørgsmål, så til lige at tænke over, hvad I synes, og så laver vi noget håndsoprækning på det. Ej, I tænker, det er dejligt. Godt. Lad mig høre, hvor mange, nu starter vi bagfra, hvor mange har ikke helt fundet ud af, hvad de mener om sagen endnu, og er lidt i tvivl? Op med hænderne. Tak. Og hvor mange synes, at den nuværende lov er rigtig fin og en god ramme for det arbejde, vi laver? Og hvor mange synes, at der er behov for en revision af vores lov? Okay. Der var lidt af det hele, måske, uden at jeg har talt det, en lille overvægt af folk, der faktisk synes, at vi skal kigge ind i en revision. Godt. Jeg kommer lige tilbage med til med borgerperspektivet, men jeg har tilladt mig lige at kigge lidt på loven, inden jeg kom i dag, og især på de første 2 paragraffer, der handler om vores formål. Og jeg synes, det er meget interessant at tage det fra den vinkel. Det blev også nævnt i går, at Folkebibliotekets formål er at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet. Og det formål, det opfyldes gennem kvalitet, alsidighed og aktualitet. Og det er jo, det synes jeg er helt vildt vigtigt. Virkelig spot om, og jo næsten poetisk og smukt. Så den er jeg rigtig meget med på. Så synes jeg, det er interessant at se på, hvad loven siger, at vi ligesom, altså hvad er det, vi skal gøre for at opfylde det her formål. Og det, vi rigtig meget skal gøre, det er at stille til rådighed. Det står 3 steder i de her 2 paragraffer, at det vi har, det er vores guns i den her sag, i oplysningens navn, det er at stille materialer til rådighed. Det er jeg lidt i tvivl om, om jeg selv sådan synes, både matcher det arbejde, vi laver ude i bibliotekerne, men også om det sådan er helt nok til at opfylde det formål, som vi har. Hvis vi kigger på nogle af de udfordringer, vi har i Danmark, så der er jo mange. Mental sundhed, fake news, ulighed, ensom, vores demokratiske dialog, vores demokratiske deltagelse. Min egen holdning er, at en stor del af løsningen, det er den frie og lige adgang til oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet generelt, men især igennem vores store, stolte folkebiblioteksvæsen. Og når vi så skal komme ud i samfundet med vores lovgivning og skal trække sværdet op af stenen og kæmpe den her kamp, gøre samfundet til et bedre sted, så siger loven, at vi skal stille til rådighed. Og jeg var bange for, at det svære der, det bliver siddende i den sten der et stykke tid nu, hvis vi bare stiller til rådighed. Og det er heller ikke den virkelighed, jeg oplever selv, når jeg er ude på bibliotekerne. Herover der har vi en rigtig, rigtig sej børnebibliotekar fra Roskilde, der hedder Malene. Og Malene, hun tager ikke bøger og stiller dem på en hylde og stiller til rådighed. Malene, hun tager historier og fortællinger, og så drager hun ud til daginstitutioner, og så læser hun op og fortæller og får børnene ind i fortællingens univers. Et af mine egne yndlingseksempler fra biblioteksverdenen, det var, da jeg lige var ved at komme ind i folkebibliotekssektoren. Jeg kom over fra staten for nogle år siden. Der var jeg, så tænkte jeg, nu vil jeg lige ind og se, hvad det drejer sig om. Og så var jeg inde på hovedbiblioteket i København, hvor jeg var bosiddende i Københavns Kommune på det tidspunkt, til fællessang om morgenen. Og jeg har næsten aldrig oplevet så vild en fornemmelse af medborgerskab, som at stå og synge med de her 150 medborgere, som jeg ikke kendte sammen på en eller anden måde. Ikke? Det er jo heller ikke at stille til rådighed. Det er at skabe en ramme og understøtte noget helt specifikt. Og det bare, for mig at se, så er det bare, altså, det er ikke nok at stille til rådighed. Det er ikke det, vi gør kun. I Roskilde, der lavede vi sammen med Seismonaut for et par år siden en undersøgelse af Folkebibliotekets betydning for borgerne i Danmark.
Den ser sådan her ud, I kan finde den på nettet. Og nu var jeg i Køge den anden dag og fortalte deres politiske udvalg om den. Der havde jeg en time til det, og det var ikke helt nok. Og nu har jeg mindre end 20 minutter. Så det bliver en speedsnak omkring de primære resultater. Men lige kort omkring, hvor det kommer fra. Det handler ikke om at finde, for os handler det ikke om at finde sandheden om, hvad Folkebiblioteket betyder for borgerne i Danmark. Det tror jeg, det er en rigtig svær opgave. Den tror jeg er meget, meget nuanceret og svær at finde. Det handler i virkeligheden om sproget, som vi bruger, når vi snakker om den værdi, vores folkebiblioteker skal skabe for borgerne. Og det sprog, vi rigtig ofte bruger, det handler om brugen af folkebiblioteket. Det handler om overskrifter som dem her, problematisk, at udlåne af bøger, styrtdykker, kommuner og biblioteker er uenige. Og det er der slet ikke noget galt i. Det er en rigtig vigtig diskussion. Men det, den her diskussion, den handler om, det er benyttelse, ikke værdi. Den handler om udlånstal, og ikke det, udlånstallene skal, på en eller anden måde. Og det, vi vil gerne, altså, vi var meget opmærksom på det sprog, vi brugte for folkebibliotekerne. Og det, undersøgelsen i virkeligheden handler om, det er at prøve at udvide billedet, gøre det større og skabe en mere nuanceret mulighed for at drøfte, hvad Folkebiblioteket betyder for borgerne i Danmark. Her er et citat fra en dreng, vi snakkede med i undersøgelsen, og han siger til os, i forhold til, vi spørger ham, hvorfor han kommer på sit bibliotek, han siger, jeg kommer forbi for at se, om der er nogen, jeg kender. Jeg kommer her hver dag, i stedet for at tage hjem til et tomt hus. Og nu tror jeg ikke helt på, at han kommer der hver eneste dag, men måske er han kommet der 113 gange i løbet af et år. Hvilket jo er rigtig fint for min biblioteksstatistik. Det ser rigtig godt ud. Det er et højt tal. Men det, jeg jo ikke kan se i mit regneark, det er det, han siger. Han siger noget om, han siger måske virkelig noget om ensomhed. Han siger noget om et tilhørsforhold. Han siger noget om et delt sted i samfundet, hvor han kan komme. Og det var i virkeligheden det, vi rigtig gerne ville fokusere på og have udvidet. En lille rammesætning omkring det. Vi følte ikke, at vi kunne ramme hele biblioteket. Vi laver rigtig meget opsøgende arbejde i Roskilde Kommune, ligesom man gør rigtig mange biblioteker. Det er rigtig svært at snakke med borgerne, synes vi, omkring vores samarbejde med skoler og daginstitutioner. Så det, vi har undersøgt, det er almindelige bibliotek. Vi har snakket med dem om samlingen, om vores aktiviteter og arrangementer, omkring vejledning, meget vigtigt, og omkring de fysiske faciliteter. Og det, borgerne siger, det er, at Folkebiblioteket det er et frirum i hverdagen, hvor de finder plads til fordybelser og tager sig tid til sig selv og til hinanden. Da jeg gik på biblioteksskolen, der var det, tror jeg, det man kaldte det tredje sted. Vi har alle sammen en privat sfære, vores hjem, vores privatliv, og så er der mange, der har et arbejde eller et studie eller et andet. Det borgerne det siger her, det er, at der er et rum i midten, hvor der ikke er de samme forpligtelser. Du skal ikke rydde op eller lave madpakker til dine børn. Du skal ikke svare på e-mails eller gå til møder, som du skal på arbejde. Du har et frirum ind i midt imellem, som betyder noget for dem. Og det har gået meget stærkt igennem det her med fordybelse på en eller anden måde. Der er noget i tiden, hvor man har skabt det her rum, hvor man lige kan få en puster. Man kan sidde, der er ikke nogen krav til dig. Der er ikke nogen autoritet, der siger, at du skal et eller andet. Det betyder noget for borgerne. Så er Folkebiblioteket for borgerne i Danmark en troværdig formidler af viden, og det giver dem et oplyst og kritisk perspektiv på tilværelsen. Det er jo i virkeligheden dannelsestanken om igen. Det er jo oplysningstidens vinger, vi mærker her, og jeg er rigtig glad for, at borgerne de ser lige præcis det her. Fake news, parallelt samfund på internettet, algoritmer, der skaber filterbobler omkring os. Lige præcis det her, der peger borgerne på, at Folkebiblioteket er et sted, hvor du kan komme hen, få noget viden, som er koblet med troværdighed, noget du tror på, og det kan bruge det til at blive klogere på sig selv og sin omverden. Så siger borgerne, at Folkebiblioteket er et sted, hvor de oplever samvær, og hvor man oplever, at materialer og faciliteter er et fælles eje uden økonomisk barriere for brug. Og den var jeg rigtig glad for, det har jeg altid troet på, at det her office delt et sted, hvor man kan komme og møde. Enten kan man være sammen med andre alene, eller du kan være der med dine venner, eller din studiegruppe, eller din familie, eller andet. Det, der var lidt nyt for mig her, eller for os, det var, at de oplevede, at materialer og faciliteter i sig selv, altså det her, vi havde i et bibliotek, i sig selv understøttede deres fornemmelse af fællesskab. Det var ikke kommunens biblioteker, det var ikke bibliotekarens bibliotek, det var ikke deres bøger, det var vores bøger. Og 89% af forældrene i undersøgelsen peger på, at det er vigtigt for deres børn, at de vokser op i et samfund, hvor man har biblioteker. Fordi det er noget, vi deler, det er noget, vi passer på sammen. Det er vigtigt for deres børn, at de vokser op og har den her fornemmelse af, at der er noget i det her samfund, som vi deler. Lige præcis den del, uanset om du bruger det eller ej, det understøtter fællesskabet. Så er Folkebiblioteket en kilde til inspiration og stimulerer borgernes fantasi og forestillingsevne. Det er ikke forstået på den måde, at man tager på biblioteket og lærer at fiske, hvis det er det, man har fokus på. Men man kan gå til et oplæg på biblioteket i Jyllinge omkring ålefiskeri, og så kan man blive inspireret. Man lærer det ikke, man kan blive inspireret til måske selv at sætte sine unger ud og prøve at fiske.
Og så spurgte vi meget specifikt til personalet. Det er en ekstremt ubelyst faktor, altså sådan helt generelt, både hvis man kigger på forskning og hvis man kigger på vores samtaler, måske ikke lokalt på et bibliotek, men i forhold til det, som biblioteket skal kunne i samfundet. Og for borgerne, der er folkebibliotekets personale for mange af dem et relationelt holdepunkt i lokalsamfundet. Og det glæder dem, at de kan møde mennesker, der kan hjælpe med stort og småt. Den første ting er meget udtalt på de små lokalbiblioteker, hvor det er meget det samme personale, der er på vagt. Og det er ikke forstået på den måde, at de går ud og drikker øl bagefter eller en kop kaffe, men de har en relation, de kender hinanden, og de biblioteksansatte, de har en fornemmelse af, hvad borgerne godt kan lide at læse, og hvordan de har det, hvor de kommer fra. Og der er et eller andet, altså det er ligesom slagteren kunne, og ostehandleren, og hvad det nu ellers måtte være. Der er et eller andet gadekærs logik omkring det, som er vigtigt for dem. Der er noget relationelt, der er noget kobling. Og så blev jeg lidt nervøs for den sidste, indtil jeg begyndte at dykke ned i det der med, og det er jo rigtig dejligt, at jeg tror, det handler lidt om, at borgerne opfatter biblioteket ikke som, altså hvor de ikke er et nummer i en kø på en eller anden måde. Ikke? Du kan komme og spørge om hvad som helst. Og der er jo stor fantasi for, hvad folkebiblioteker skal gøre nu om dage, så jeg var en lille smule beklemt ved det, men det, der rigtig, rigtig tydeligt står frem, det er, at de sætter pris på hjælp til at finde noget læsning og noget litteratur og noget viden og noget information. Og det er vi rigtig gode til, og det er en rigtig, rigtig vigtig del i vores samfund. Og så er der sådan en ting, som går igen for hele undersøgelsen, der handler om tillid og troværdighed. Og for mange borgere, der er folkebiblioteket et sted, hvor man kan stole på det, man ser og man hører. Og jeg tror selv på, at tillid og troværdighed er en helt ualmindelig vigtig kapital i vores samfund, når du skal gå ud og lave et eller andet. Hvis folk ikke har tillid til det, du kommer med, eller tror på det, så får du ikke nogen stemmer, og du får heller ikke nogen budgetter, og du får ikke noget som helst. Folk går et andet sted hen. Det er helt afgørende, når vi både arbejder med kultur generelt, men også når vi er i en videns- og informationsbiks. Godt. Jeg er lidt tvivl om min tid, men hvad hedder det? Jeg har taget tre pointer med, som jeg synes er vigtige ud fra det, vi ser, som borgerne finder, og så i forhold til at snakke omkring en bibliotekslov. Super. Det ene det er, at jeg synes, at det borgerne siger, det peger rigtig meget på, at folkebiblioteket er et svar på nogle af de udfordringer, vi har i samfundet, nogle af de store vilde problemer, eller nogle af de store ambitioner, som vi måtte have for vores samfund. Og der er nok at tage af, altså vores mentale sundhed er rigtig, rigtig meget på dagsordenen, ensomhed, depression. Vi snakker også rigtig meget om vores tillid og troværdighed og demokratiske dialog til det, der sker. Det er både i de traditionelle medier, men i høj grad også i sociale medier og i hele det her spektrum. Og der er altså noget af det, de siger, både omkring tillid og troværdighed, og om det perspektiv på tilværelsen, rigtig meget omkring det med at understøtte et fællesskab i samfundet, som peger på, at folkebiblioteket kan have en rolle ind i det. Og det synes jeg er vigtigt at tage stilling til, når man kigger på en lovgivning. Så synes jeg også, at jeg tillader mig at konkludere, at det svære, det trækker vi ikke ud af stenen, bare ved at stille til rådighed. Det er ikke nok, altså biblioteker skal ikke reduceres til huse med bøger i. Det skal være en samtale om den forskel, det skal gøre i samfundet, den forskel, det skal gøre for borgerne. Og det er meget mere end huse med bøger i, hvor vi stiller til rådighed. Så det er for fattigt et sprog, det er for uambitiøst i virkeligheden, synes jeg, til at løfte det, som folkebiblioteket har og kan. Og så synes jeg, altså jeg tror ikke nødvendigvis, at det skal være en del af lovgivningen, men vi har snakket rigtig meget de to dage her om biblioteker, vi har snakket om bogbusser, vi har snakket om, hvad det er, det skal kunne derude. Vi har snakket utrolig lidt om det, som mange dage, i hvert fald i min optik, er vores vigtigste ressource, når det kommer til biblioteket, nemlig personalet. Det synes jeg er helt ekstremt vigtigt at have fokus på, både i lovgivningssnak, men også i vores daglige arbejde. Altså hvis jeg ikke har personale på dit bibliotek, så er det et hus med bøger i, med adgang 7-22. Borgerne, de tjekker sig ind. Men både i forhold til det, vores undersøgelse peger på, og også helt generelt, så altså det er tæt på, at det ikke er et bibliotek, hvis det bare er et hus med bøger i. Personalet og de menneskelige ressourcer, som vi sætter i det, er fuldstændig afgørende for vores mulighed for at lykkes med det, som borgerne peger på, er folkebibliotekets betydning for lige præcis dem. Og så nu sagde jeg indledningsvis, at min titel på oplægget var så poetisk, men jeg har fundet et citat, som jeg synes er meget poetisk, af en fyr, der hedder Andreas. Hvis I ikke kender Andreas, så er han en af de... det er virkelig en, vi står på skuldrene af. Han er en af folkeoplysningen og folkebibliotekernes helt store forgangsmænd. Og han sagde i år 1900, for 123 år siden, der udtalte han til Roskilde Avis. På det tidspunkt var der ikke noget bibliotek i Roskilde. Han sagde, blandt de bestræbelser, som er fremstående i vores tid, for at sprede oplysningen ud i så vide kredse af befolkningen som muligt, indtager folkebibliotekssagen en vigtig plads, udgået fra erkendelsen af, at intet er betydningsfuldere for et moderne demokratisk samfunds sunde udvikling,
end at gode og nyttige almendannende kundskaber kommer hele folket til gode. Jeg elsker det, jeg synes, det er så mindblowing, at han sagde det for 123 år siden, inden der var et folkebiblioteksvæsen i Roskilde. Det kom der året efter. Der kom der sådan to lokaler oven på købmanden med 1200 bøger og en spytbakke i hjørnet. Og det der, det, jeg vil ønske, det var mig, der har sagt, jeg kunne have sagt det i dag, ministeren kunne have sagt det i dag, det er det der, det handler om, og det er det, det stadigvæk handler om, og det er det, vores lovgivning skal til. Han siger ikke noget om at stille til rådighed. Han siger noget om at række ud i samfundet, og at biblioteket skal være det. Han siger om at skabe en forandring. Det er fuldstændig fantastisk. Godt gået, Andreas. Godt. Jeg ved ikke, om vi har tid til spørgsmål. Jeg har i hvert fald ikke mere. Tak, fordi I lyttede.